Jesus Christ, det er glat. Jeg kan godt forstå, at folk kan falde i og dø, faktisk. Det er overhovedet ikke kontrollerbart. Det her, det er højrisiko. Højrisikozonen. Ja, det her det er så PJ og Sara i højrisikozonen. Sådan. Kan du tage den? Kom så, tag den. Ja, kom så. Skal jeg hjælpe dig lidt med? Ja, tag den. Tag den. Kom så, tag den. Det var godt dygtigt. Hun er sej. Ja, det blev faktisk helt bare.